Og så synger du. Syng. Syng, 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 syng. Syng. Det ligger på YouTube. Syng en eller anden sang. Happy birthday to you. Jamen, jeg er jo ikke fødselsdag i dag. Ærgerligt. Så syng noget andet. Syng en julesang. Selvom det slet ikke er jul. Happy birthday to Det skal ikke. Happy Det er ikke en julesang, din Bob. Nu er det jul igen, og nu er det Jul igen, og julen var lige til påsken. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt. La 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 la. Jeg kan ikke finde mere af min chokolade. Ha ha ha. Jeg kan ikke finde mere af min chokolade. Slap af og syng. Seriøst, jeg lægger det her på YouTube. Chokolade. Jeg har den næsten. Okay, jeg laver en krig. Syng nu for helvede. Chokolade! Er det her chokolade? Jeg tror, det er chokolade. Mit chokolade, det stykke, det er størst. Jeg tror, det er hvid chokolade eller sådan noget. Nej, du må ikke få det. Så er det selv. Er der noget inde i det? Lol. Syng nu. Så stopper han. Septembers himmel er så blank. Nu synger du jo, ligesom jeg gør. Nemlig. Og nu stopper han bare.